Hvad er dine tanker omkring Christiania? Ja, hvad er mine tanker omkring Christiania? Det er et frisindende sted, hvor der er plads til alle. Gennem tiden er der kommet mange fordomme mod Christiania. Nogle nok mere sande end andre. Vi har valgt i denne dokumentar at forhøre os omkring meninger og holdninger for både os, almindelige mennesker, og christianitterne selv. Vi har været i København for at prøve at komme så tæt på kernen som muligt. For at adspørge folk, som nærmest bor dør om dør til fristaden. Vi har været så heldige, at vi fik lov at bo hjemme ved en af de indfødte, som ville hjælpe os med at finde rundt i København. I kan komme med hjelme. Som de to fredelige jyder vi nu er, har vi ikke kunne forstå, hvorfor det er, at Christiania altid har problemer. Hvorfor det er, at folk ikke bare kan lade Christiania være i fred, og lade de turister, der kommer til staden, gøre, hvad de nu vil. Men det er jo kun nogle jyders mening. Lad os se, hvad strået i København mener. Eller København skal have plads til sådan noget. Omkring Christiania? Godt. Meget godt. Det er jo vildt hyggeligt, og ikke bare lige det der, sådan, alle har et frit sind, sådan, tænker frit, sådan, ude af kassen, som jeg siger. Fantastisk. Og selvfølgelig chat, ikke? Og men den har givet os af, hvad kan man sige, turister. De kommer fra alverdens lande, og det er jo i den grad duperet over det her, og det er jo vidunderligt. Og du kan jo også se restauranter derude efterhånden. De bliver jo sådan af pæne mennesker, går derud og spiser for at få den oplevelse med. Spiseloppen. Og så kan man selvfølgelig sige det der med hash og sådan noget. Jamen det er klart, at jeg prøver sgu ikke om det, men det er jo kommet for at blive. Og det kan man jo ikke. Så ved man, hvor man har det, har jeg nær sagt. Jeg synes ikke, det gør noget, at de har det derude, fordi det ved politiet jo, så er det fint. Er der nogen forbryder eller noget andet, jamen, så kan de altid gå derud og se, hvor er arten til det hele, ikke? Det tror jeg på, jeg ved ikke. Kender I nogle af de mange fordomme om Christiania? Ja, der er selvfølgelig sådan med, at der er meget kriminalitet og meget hash selvfølgelig, og det er nok også meget rigtigt, men ja. Og at det nederne, at de sælger hash der, men så jeg tænker, hvor kan man ikke få fat i hash? Man kan få fat i hash alle vejen. Det er dybt lige meget, om det er Christiania, eller om det er en dealer derovre i hjørnet. Ja. Okay. Hvordan har I det med fordommene? Det har I jo næsten svaret på. Men... Ja, altså, jeg tror mange af fordommene er sandt nok, men jeg synes ikke, det er ting, der gør noget. Så det er fint. Jeg ved altså ikke, om det er sandt. Jeg tror da ikke, der er sådan helt meget kriminalitet. Jeg tror, at de fleste af de boder, der er med hash, det er styret af rockere, fordi det er jo, altså, rockernes store indkomst er jo lige hash. Jeg har sådan set ikke rigtig nogen mening rigtig om det, hverken positivt eller negativt. Jeg synes måske, de skulle have lov til at være der, hvis man kom væk med noget af det der stoffer, som er dernede, så synes jeg faktisk, de skulle have lov til at være der. Jeg synes, Christiania har røget væk fra ånden af Christiania. Jeg har da også haft mine fordomme, fordi alt det med passus og lige, det er ligesom det er en stat i staten. Når du kommer ind ud, så står der 2-3 stykker store gorillaer og holder øje med folk efter deres mening opfører sig ordentligt. Jeg synes, det er mere et gangstermarked, end det er et fristad. Jeg synes, når man kommer ud, så har det en energi, aggressivitet, desperation, nervøsitet, frygt. Der er ikke rigtig det der fristadsorientering, som oprindeligt skulle have. Jeg bor ikke i København, så jeg ved faktisk ikke så meget om det, men jeg tænker det egentlig som et meget, sådan, et meget frit sted. Et sted, hvor man bare kan komme, og det er meget åbent. Mine forældre boede engang meget tæt på Christiania, og så jeg har lidt det der med, især med handel med stoffer. Og ja, det er faktisk mest det, altså handel med stoffer. Endelig ankom vi til Christiania, men desværre måtte man ikke filme særlig mange steder derinde, så det var minimalt, hvad vi fik optaget derfra. Dog fik vi et interview med en af dem, som arbejder inde på Infocafé, for at høre nogle ting omkring fristaden.
Hun ønskede dog ikke at blive filmet, så vi valgte at optage samtalen. Er du begyndt? Cool. Hvilke typer bor der her på Christiania? Typer. Der bor alle slags mennesker. Der bor professorer, og der bor bistandsklienter. Fantastisk. Hvorfor flytter man ind på Christiania? Nogle flytter ind, fordi de bliver forelsket i nogen, der bor her i forvejen, og nogle flytter ind, fordi de synes, at det kunne være spændende at være med til at lave noget, der var alternativt, og nogle flytter ind, eller bliver boende, fordi de er født her, og der er mange grunde til at flytte på Christiania. Det der med forelske sig, det hedder bolser, gør det ikke? Det er der også nogen, der gør. Ja. Hvordan flytter man ind på Christiania? Altså generelt er det sådan, at man jo søger, når der er noget, der er ledigt. Hvis min nabo flytter, så slår vi det op i Ugespejlet, som er vores avis. Så skriver vi, at der er 42 kvadratmeter et eller andet. Kom og se den og den dag, og vi vil gerne have, at det er en ungdomsbolig eller en ældrebolig eller andet. Okay. Og så kommer man og søger, og så er der 40, der søger, eller 100, der søger, og så sidder vi og snakker os frem til, hvem det skal være. Fedt, mand. Okay. Hvordan er det at bo her på Christiania? Fordi nu har jeg boet her det meste af mit liv. Jeg har også prøvet at bo udenfor, men jeg har flyttet tilbage. Jeg tror, at Christiania minder lidt om et ø-samfund. Jeg tænker, at det må være lidt ligesom en eller anden lille ø, Ærø eller sådan noget. Sådan noget, hvor alle kender alle. Ja. Og når jeg er oppe rigtig tidligt om morgenen, en lørdag morgen om sommeren, og pludselig kan se over hos naboen, der kommer en ud, som ikke plejer at bo derovre, så tænker jeg, der er nok nogen, der har haft en hyggelig nat, ikke? Ja. Eller, nu skal naboen sørme have en til, eller nej, nu skal den og den giftes, og når man følger med i hinandens liv på godt og ondt. Og det fede er, at hvis min nabo ikke ser mig i 2 dage, så kommer hun og banker på og siger, hey, hvad er der galt, Tanja? Er du syg? Og omvendt, så gør jeg det samme. Ej, fantastisk. Altså, så det der med at ligge derinde og rådne i 3 uger, den går ikke. Det glæder jeg mig til. Nå, du vil gerne være christianit. Ja, jeg håber rigtig meget på, at det bliver en mulighed. Er det dem, der arbejder her, der bor her tit? Ikke altid. Der er lige så mange, der bor udenfor, som arbejder herinde. Der er rigtig mange, der laver frivilligt arbejde. Der er også mange, der arbejder i Christiania institutioner, der bor udenfor, lige så vel som folk, der bor inde i Christiania, arbejder udenfor. Okay. Hvordan har beboerne i Christiania, du skal bare lade være med at svare, hvis du ikke har lyst, selvfølgelig, men sådan med alt det åbenlyse hashhandel og sådan noget? Det er jo fuldstændig individuelt. Altså, jeg ryger ikke hash, jeg har ikke røget hash, siden jeg var 19, tror jeg. Jeg er fuldstændig indifferent over for det. Jeg synes, det kunne være rigtig fint, hvis det blev legaliseret, og at der kom en sådan lidt Amsterdam-agtig, og at Tivoli fik den første aftale. Ja. Det er min. Det synes jeg kunne være rigtig sjovt, at hvis det ikke behøvede at være her. Ja. Men nu er det her, og ja, sådan er det. Det lyder. Hvad synes du selv kendetegner Christiania? Udover prik. Jamen, det synes jeg netop det der med, at nærmiljøet, at tingene bliver decentraliseret i stedet for centraliseret, hvor at udenfor, der lægger vi det hele ned til Bruxelles og EU, og det kan ikke komme højt nok op, og her der handler det om at gå helt ned i det nære, og hvordan er forholdet til din nabo og dit lokalområde. Fedt. Hvordan synes du, at folkene på Christiania normalvis er? Altså, er der sådan... Nogle gange er de nogle rigtig røvhuller, og nogle gange er de fedeste venner i verden. Fuldstændig ligesom alle andre steder. Jeg så godt, at de var ved at barrikadere dig. Ja, vi kører en lille krig, og det siger jo med et smil på læben, fordi det er, vi laver altid sjov.